kendt Naturvidenskabsfestivals hovedemne i år, og på Science-talenter på Science-døgnet i år har vi valgt emnet bæredygtig energi. Hvorfor har vi det? Den måde, vi får energi til vores huse og varme til vores huse, den er rigtig dårlig for kloden. Vi får en masse CO2 ud af de fossile brændstoffer, som vi laver energi af, og udover det, så er de fossile brændstoffer de er ved at slippe op. Hvad er bæredygtig energi? Det kan fx være vindenergi eller solenergi, energi fra den vand, vi har på kloden, og termoenergi. Hvordan? Vi kender rigtig mange af de metoder, som vi har omdannet den her energiformer, blandt andet vindenergi, der er vindmøller, og solenergi, der er solceller. På Science-døgnet i år, der skal vi forske i solenergi, termoenergi og noget, der hedder bioetanol. Vi er i værkstedet, der hedder bioetanol. Det handler om at fremstille bioetanol af gæringsprocesser mellem selvfølgelig gær og sukker og sucralsukker. Vores forsøg går ud på, at vi har altid 150 ml vand blandet med 10 gram gær. Og så kan vi ændre på indholdet af sukker eller druesukker, hvor mange gram det nu skal være, og så kan vi ændre på temperatur for at se, hvad der nu kan fremstilles bioetanol, som også er vores mål at fremstille så meget som muligt. Nu så du, at Thomas han begyndte at lave dej. Ja, det er så smart. Ja, og hele skabet det blev sådan fyldt med dej, fordi han havde lavet den hele. Jeg er på Solenergis solcelleværksted. Så det vi har lavet i dag, det er at finde lidt ud af, hvordan solceller fungerer, og lave lidt research på det. Fundet ud af, hvordan vi får den bedste eller mest effekt ud af det, altså watt, hvordan vi får flest watt ud af det, og hvor mange solceller vi skal bruge. Det vi gør i morgen, det er, at han kommer med et x antal volt, som vi skal opnå, eller som vi skal få med x antal solceller. Og det skal vi så nå at regne ud i morgen, og så sætte det op lidt hurtigt på en time. Termoenergiværksted. Og der skal vi det, at vi skal forbinde koldt og varmt vand i 2 kopper ved hjælp af en termovindmølle med 2 metalplader. Den ene går ned i det koldt vand, den anden går ned i det varme vand. Og den snorer, når der er en stor difference på koldt og varmt vand. Og det der er målet for os, det er at få dem til at snurre i så lang tid som overhovedet muligt. Så derfor skal vi sørge for, at der er den største difference på koldt og varmt vand. Og vi skal også sørge for, at det kan holde sig i lang tid. Så derfor har vi brug for at isolere det med tape og andre ting. Papir for eksempel.